Goddag og velkommen til Det Søde Liv. I dag der skal vi lave en bryllupskage, og vi starter altså med at riste nogle smuttede mandler. Mandlerne de skal så hakkes, og derefter så skal de altså op i vores dej. Så har vi noget mel og noget bagepulver, som skal blandes sammen med de flydende ingredienser. Den sidste ting vi skal gøre er at få nogle æggehvider stive, og så komme dem i dejen. Så er vi nået til jordbærcremen, som bare består af flødeskum, jordbær og makroner. Kornene skal skrabes ud af vaniljestangen, og så skal vi have det blandet med noget sukker, så at kornene skilles ad. Vaniljen skal ned i en skål sammen med creme fraise og formels og citronskal, så det bliver til en citroncreme. Så er vi nået til bundene, som skal skæres til, og derefter skal kagen samles. Jeg gør det, at jeg smører skiftevis bundene ind i citroncreme og jordbærcreme. Til sidst opsmører jeg den med jordbærcreme. Nu skal marcipanen æltes og lægges på kagen. Det aller sidste i dekoreringsprocessen jeg gør, er at lave nogle marcipanroser og sætte dem på kagen, og derefter lave nogle kanter.